Jamen, hvordan laver vi tyggegummi? Produktion af tyggegummi, scene 1. Intro, take 1. Michael René. Så hvad er det, man skal bruge ingredienser? Jamen, man skal bruge melis, ganske almindelig sukker nede fra supermarkedet. Smider man lige op i en blender og lige formaler det engang, så man får en lidt finere mel, altså flormel. Dernæst skal man bruge sirup, en fibersirup og to flavors, selvfølgelig pebermynteolie, som jeg elsker i tyggegummi. Og endelig også lakridsrodspulver. Og sidst men ikke mindst, så skal man også bruge selvfølgelig gummibasen. Den sædvanlige gummibase, som jeg har omtalt i det lange produktudviklingsforløb. Det var den, vi endte på som værende den allerbedste. Lad os prøve en gang. Så det vi gør igen, det er egentlig bare, jeg har smeltet sirupen op i gryden her. Og det står i det varme vandbad. Så hælder jeg bare hele gummibasen op i her. Sådan der. Og så skal der bare skrøres rundt. Og det tager lidt tid for at smelte gummibasen. Ingen hast. Det skal gå stille og roligt. Kan man lige nå at læse avisen også, hvis man lige står og venter. Det er fint. Der er god tid. Og mens vi lige står og venter, så kan jeg lige indskyde, at jeg har valgt at bruge en gammel gryde. Altså en gryde, jeg ikke sådan savner i det daglige, fordi det er en lille smule besværligt at gøre den her gryde ren. Så derfor så har jeg valgt at bruge en gryde, jeg ikke savner. Sådan vil jeg være der. Og hvordan ser det ud? Jamen altså lige kort review. Så ser det sådan her ud. Altså en ret tæt homogen masse. Når det hele er smeltet og homogeniseret med sirup og gummibase, så tilsætter vi lige lidt pebermynteolie. Jeg elsker pebermynte. Sådan der. Og endelig selvfølgelig lige en lille smule lakridsrodspulver. Hvorfor? Jamen fordi jeg elsker lakridsrodspulver i tyggegummi. Det smager godt. Så er det på tide at få dekanteret det hele over i på sådan en skærebræt her. Så det flormelede sukker, altså jeg købte ganske mindre melis op i en blender engang og fik flormel ud af det. Og ja, så dekanterer vi bare lige tyggegummimassen over på bordet her. Ser sådan her ud. Stille og roligt, ikke noget hastværk. Og skal lige selvfølgelig have pulver omkring. Og få så meget af det her tyggegummimasse ud på bordet som overhovedet muligt. Okay. Alt det her skal vi selvfølgelig bare have samlet, så det er bare at komme i gang med lapperne her, og så samler vi det hele. Ha' god tålmodighed, fordi det tager lidt tid at samle den her varme masse med alt sukkeret. Men husk, vi skal bruge alt det sukker, der står i opskriften. Så vend det godt rundt, frem og tilbage, frem og tilbage. Så nu begynder den at forme sig. Og ja, det er klistret, som I har set. Det er meget klistret, men have tålmodighed. Fordi I skal ikke hælde mere sukker i. Der er noget ved at være der, ikke også? Ha' tålmodighed. Bliv ved med at arbejde med det. Den køler også lidt i temperatur, og det er vigtigt, at den også køler lidt ned. Nu kan jeg rulle den sammen. Nu kan jeg begynde at samle massen. Fordi afkølingen af produktet, når det bliver dekanteret for gryden over på sukkermassen og samlet, afkølingen er en del af processen. Jeg kan sagtens skære det nu og prøve at smage på det. Men jeg anbefaler, at man lige smider det en tur i køleskabet, men lad os da endelig bare lige prøve med det samme. Det her, det er tyggegummimassen, og man må ikke snakke med mad i munden, jeg ved det godt. Denne herovre, den her tyggegummimasse her, den er over et halvt år gammel. Det var den første, jeg udviklede tilbage. Den har jeg stadigvæk gemt en stump af, og den dur altså stadigvæk. Den har jeg fast opbevaret i køleskabet, og det fungerer fint. Man kan også godt tage den ud og have den i en lille beholder, eller hvad man nu synes, ikke? Det bestemmer I selv. Tusind tak, fordi du så med i vores lille klip omkring, hvordan man laver hjemmelavet tyggegummi. Over i den side herovre, der linker jeg til to meget relevante videoer. Jeg linker til en video omkring vores lange produktudviklingsrejse til, hvordan vi har opfundet opskriften her med en naturlig gummibase og naturlige ingredienser. Det har været en lang rejse. Jeg tager dig med på rejsen op i det hjørne der. Nede i det nederste hjørne hernede, der linker jeg til, hvordan du renser din gryde, fordi den her gryde her med alt det gummimasse, der sidder fast, den skal selvfølgelig gøres rent, og jeg har knækket koden, og jeg linker til, hvordan du nemt gør den rent. Endelig så lægger jeg til det allervigtigste, at du sikkert sidder og fisker efter, hvornår er opskriften? Opskriften, den ligger oppe i det hjørne der. Der linker jeg både til den gummibase, jeg har købt, jeg måtte til USA, eller via en hjemmeside, købte det fra USA. Det linker jeg til oppe i det hjørne der, og endelig så linker jeg også til de andre typer ingredienser. For jeg havde jo sat den forudsætning, jeg vil kun bruge 5
ingredienser til at lave en opskrift på hjemmelavet tyggegummi. Og det lykkes. Jeg er meget glad for den opskrift her. Du skal have tusind tak, fordi du så med. Husk også nede i højre hjørne dernede, der kan du klikke abonner og alt det andet der. Du kender det. Tusind tak, fordi du så med. Ha' det godt derude. Tak fordi du så denne video lavet i samarbejde med pletvæk.dk. Pletvæk.dk.